Travtrænere har mange planlægningsopgaver, men Mosson har du overblik over alle dine heste og adgang til at lave træningsplaner direkte på computeren. Planer og opgaver er tilgængelige for medarbejdere i stallen med det samme, så de nemt kan få overblik over, hvilke heste der skal træne og hvordan. På en træningsdag er der mange muligheder for målinger og observationer. Træneren vælger selv, hvilke observationer der skal registreres og hvor meget data der skal gemmes. Det er ikke alt, man kan planlægge sig ud af. Ændringer noteres med få klik på hestens profil i Mosson, og det bliver delt til alle medarbejdere med det samme. Hestens profil er let at overskue, og den giver hurtigt overblik, om hesten er i træningspause, om den er meldt til løb, eller hvordan den er præsteret til træning. Dagligdagen i en stald er fyldt med mange forskellige opgaver, og det er vigtigt at dele viden, så alle er klar på deres arbejdsopgaver, når dagen starter. Alle informationer og data er samlet ét sted. Det gør det nemt at tilpasse træning, foder og behandlinger fra dag til dag, samtidig med at træneren får mulighed for at videregive viden og udvalgte træningsopdateringer til ejerne af hestene. Medarbejdere og frivillige opdateres på dagens træninger og opgaver. De har alle informationer, de har brug for, lige ved hånden. Mosson, det rigtige værktøj i enhver travstald.